Så mit kamera. Det er hovednøglen. Mere sådan noget kunst, glas, et eller andet.
Den her brandalarm der, man får sgu da helt nøjeren på. Det er sgu et fint hjem, det her. Hold da kæft, det er et flot lokum. Shit. Et lokum mere. Det er altid her, hvor vi kan komme ind. Jeg kan også lige filme. Lad os gå ovenpå og se, hvad det gemmer på. Sikke en babe. Så ligesom en sminkebord, eller hvad man kalder det. Flotte detaljer. Thank you.
nogle fine katte her. Nå, jeg vil lige tage lidt billeder. Så går vi videre bagefter. Så går vi lige ind i det næste rum. Nu har jeg lige skudt nogle billeder. Tag lidt mere. Ikke så pænt. Det er flot her. Det er jo overgroet haven, der er herude. Der er alligevel stået nogle par år der. Ja, det er i hvert fald varme på dem. Så hvor lang tid det har stået, det er ikke til at vide. Jeg må lige ringe efter service her. Nå. Jeg skal til at tage nogle billeder, fordi vi skal ikke være hele dagen. Jeg blev jo lige snydt. Jeg gik jo ikke herind. Det var da en fejl, kan jeg sige.
gulvet, råben her. Nå. Shit. Meget koncentreret. Så er der bare værelse, der er rodet. Til. Ja. Men et fint badeværelse. Der er også morgenkåber, det hele, der hænger klar. Og der er nede i diskoen kittel. Så vi kommer på øverste sal. Tjek det lidt ud. Det må være sådan nogle gæsteværelser næsten. Bare rute til heroppe. Jeg tager valgt mere. Det går nok rødt. Lad os bare rute til. Jeg tror, der har været en lille lejlighed heroppe. Der er gas, eller gas, der er plus, el plus til at lave mad. Fint lille badeværelse. Med en normal vandhane på. Hov. Ikke noget guld her.